ser på et bekymret ansigt hernede. Hvad? Jeg ser på et bekymret ansigt her. Ja. Jeg har ikke engang overskudt at vækste for mig. Bare sejle på vildt, der er sket om langt. Man kan håbe om 50 år, jeg kan grine af det der. Ja. Det er det, vi skulle have været i går. Eller i nat. I stedet for Dyby. Ja. Ja. Det gør man ikke ved at bare smække en masse sorte sten op og et kontorlandskab. Ja. Det var en fejl. Vi kunne sgu sagtens have noget hernede i går. Ja? Vi kunne sagtens have noget hernede i går. Nej, sådan er det. Ja, jamen, hvis vi skulle lære noget af det, så kunne det måske være fedt en anden gang. Ja, men når vi ikke kender farvandet, og alle snakker om Dyby, altså. Mm. De sætter spiler lige efter. Det er rimelig godt. Der var nogen, der satte spiler lige efter, de er gået igennem. Det er ret frisk. Eller igennem broen. Men skal vi lægge til derovre? Kan vi ikke bare komme hjem af? Ja, det er Nyhavn over det.